sammen. Hvad? Jo, Molly skal da også kunne ses. Hej. Så siger du hej til den. Op. Du skal lige sige hej til dem. Hej. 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 Må jeg se din baby? Må vi se din baby? Åh, hvor er den bare sød. Hvad hedder den? Agne. Hedder den ikke Nadja? Jo. Nadja? Nå, ja. Sådan lidt hygge på vej ned til. Ja. Ja, det er min mor. Hej mor. Hej. Molly vil godt lige prøve at holde den, så hvis det bliver lidt dårligt filmet, så derfor. Ja, pas på, at du ikke trykker på noget. Du må ikke trykke på noget. Og så lige den anden, hvor du filmer. Kan du se det selv? Hen og hen. Du må ikke trykke på noget stort, fordi så er det, du slukker videoen. Jamen så. Så skal du sige hej til dem. Hej. Vi behøver ikke slutte endnu. Ikke slutte endnu. Hej. Hvad tror vi, de laver? Hvad laver du? Det ved jeg ikke, tror jeg, de siger. Jeg ved ikke, hvad de laver. Jeg ved det heller ikke. Må jeg så godt lige vise den til Farvel. Ja. Er det min mor? Det er min mor. Det er hende, der giver sådan, så jeg gerne vil få far mit hår. Er det ikke pænt? Det er slået. I kender vel godt lidt, når man får farvet, så de der kanter, der det ser så dumt ud, mand. Nå, men ja. Mor, hvad laver du? Jeg kører bil. Hvad tænker du på? Tænker på... Det er pokkers ærgerligt, man sidder indenfor, når der er så varmt udenfor. Ja, okay. Men mor, skal vi ikke lave en quiz også, stå? Jo, lad os gøre det. Så morgen. Jamen, Hvad Molly. til quiz? Molly. Godt. Og så siger vi... Hvad Så står skal det, quizzen gå ud på? den skal gå ud på, at du skal stille nogle spørgsmål om dig selv, og jeg skal gætte det. Okay. Smille, hvad er min yndlingsfarve? Blå, rød og lilla. Og sort. Godt gået. Yes. Hvad er min yndlingsmusiker? Madonna, tror jeg. Rigtigt. Godt nok. Nick og Jay. Os. Ja. Ja. Hvad med Medina? Hun er også sød, ikke? Hvad? Hun er også sød, Medina. Ja, det var også rigtig god. Men hvad så? Har du flere? Eller? Nej. Godt, så spørger vi Molly. Hvad hedder Molly? Molly. Hvor gammel er Molly? 4. Om 4 år. Hvor gammel tror du, jeg er? 11. Molly, 11. 11, ja. Hvad tror du, jeg hedder? Mille. Det er rigtigt. Hvor gammel tror du, mor er? 35. Ja, det er også rigtigt. Og hvad hedder mor rigtigt? Louise, ja. Hvad hedder far rigtigt? Mikkel. Hvad hedder storesøster rigtigt? Mille. Hvad hedder lillesøster rigtigt? Molly. Hvad hedder hunden rigtigt? Mille. Hvor gammel er Mille? 6 år. 6. Det er rigtigt. Nu skal vi spørge... nu skal mor spørge... Nu skal... Okay, hvad er Mollys yndlingsfarve? Sker det for den der rødvin? Ja. Hvad er din yndlingsfarve? Jeg gætter på det blå. Lilla. Lyserød. Yeah. Og pink. Nej, pink, ikke? Ja. Og hvad er din... Ja, det er rigtigt. Hvad er din yndlingshund? Ja. Hvad er det... Hvad farve er dit hår? Det er rigtigt. Hvad farve er Smillas hår? Sort. Mørkebrun. Og sort, ikke? Det er rigtigt. Nu skal vi lige spørge mor. Mor, hvor gammel er Molly. min bedste veninde fra min klasse? 11. Ja, okay. Ja, det er rigtigt. Hvad hedder mine bedste veninder fra min klasse?
Sara. Sofie. Det er rigtigt. Okay, hvordan kunne du gætte det? Nå, okay. Hvad, Jeg er godt kramme. kan du også godt lide Sara, Karma og Sofie? Nej, ikke Sofie. Kender du ikke hende? Hvad, kan du lide Hugo? Han er sød, ikke? Ja, okay. For hende. Men, hvad hedder det? Kan du huske nogen fra min klasse, mor? Altså, prøv at sige alle fra min klasse.